konklusion på denne jordens dag, husk at genbruge. Tænk bare på alle de yndige planter, du hjælper. Glem ikke at tage en pjæse om fordelene ved at tænke grønt. Den kan også genbruges. Din verden har mærkelige regler om affald. Vi havde aldrig det problem på Krypton. Indtil vi får en kryptonisk videnskabelig forståelse, er genbrug den bedste løsning, vi har. Hvad i alverden? Kære Supergirl, jeg fandt det i Brainiacs hule. Vær sød og pas på det, kusine kære. Det er flaskebyen Kandor, den eneste kryptoniske by, der er tilbage i galaksen. Nå, se alle de små mennesker. Undskyld, det var uhøfligt. De bør ikke være ude i det fri. Det er alt for farligt. Øjeblik. Jeg ser, om jeg kan finde et sted til dem. Hej, skat! Harley, forsigtig! Er det en fancy sodavandsflaske? Jeg elsker bare at ryste det hele ud af dem! Undskyld, et specielt projekt i klassen. Meget skrøbeligt. Limen tørrer stadig. Gode nyheder. Viceinspektør Grot har et sted, hvor vi kan gemme byen. Perfekt. Jeg tager med derhen nu. Åh, nej! Åh, nej! Åh, nej! Jeg giver ikke slip på dig igen. Nej, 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 nej! Åh, nej! Er du okay? Hvad skete der? Den sidste rest af min verden hjemmefra er lige blevet brændt. Det er min skyld. Hvad snakker du om? Poison Ivy har flaskebyen lige derovre. Men jeg så den forsvinde. Jeg oprettede en flaskeanskaffelsesmekanisme i processoren i sidste uge. Når det handler om genbrug, kan man ikke være for forsigtig. Tak skal du have. Jeg lover at tænke grønt resten af mit liv. Nå, er dit specielle sodavandsflaskeprojekt tørt? Desværre, Harley. Den her skal et sikkert sted hen. Hvor? Sikkert.